Tiny Town Challenge, det er det, alle taler om lige nu. Det er det der har lavet den challenge. Hendes by, den er ved at være rimelig godt fyldt op med tiny houses, altså de her små huse. Det er vores ikke endnu. Vi har et enkelt herovre, det er Asia Hughes. Det kan godt være, at jeg lige skal gøre sådan her, sådan at det ser lidt bedre ud. Vi har ikke fået indrettet så meget i det endnu, men det håber jeg sandelig, at vi kommer til i dag. Blandt andet så fik vi sidste gang lavet et lille køkken til hende. Og et lille spiseareal. Det var sådan set også det, vi nåede. Lige nu, der har vi ikke så mange penge, men Asja, hun har heldigvis lige malet det her mesterværk, og det har hun tænkt sig at sælge lige om lidt. Og så snart hun har solgt det, vi sælger det her mesterværk, så skal hun bare i gang med at male noget mere. Og skal vi få hende til at male selvsikker maleri? Det synes jeg næsten, fordi hun nu er i det humør. Men ellers så er det jo altså de her abstrakte malerier, I har sagt, der er de bedste at male. Udover de regler, som det ligger hun allerede har sat for Charlensen, altså at jeg her, hun godt kan lide blå, at hun godt kan lide contemporary boho som stil, så har jeg også besluttet mig for, at når folk de ringer, så skal vi sige ja til at tage med sig de værste ting. Så det kan jo altså så værre, vi skal ud på nogle ture i dag. Så længe jeg primært bare maler det her, det får vi lige. Uuuh, niveau 9 inden for malerifærdigheden. Sejt nok. Jamen, kan I vide, hvor langt vi egentlig så er i forhold til denne her aspiration? Okay, der har vi kun malet 4 ud af 10. Det er også godt nok. Det jeg egentlig vil sige, det var, at så længe jeg bare maler, så føler jeg ikke rigtigt, at der er så meget, I skal følge med i. Jeg har bare tænkt mig at placere malerierne ned i hendes inventarliste. Men hvis der kommer et eller andet op med, at vi skal afsted hen, så tager jeg jer selvfølgelig med. Og på samme måde, når jeg kommer til at bygge, så vil jeg selvfølgelig også have jer med der. Men så længe hun bare står og maler, så er det meget repetitivt. Og oh, hun har allerede gået i gang med at male lidt mere. Placeret hun det bare i inventarlisten? Ja, yes, det gjorde hun. Hun er super god. Det er ikke sikkert, at hun maler de rigtige stilarter når hun gør det her. Men hun kan bare lide det der med at male. Og det er jo altså det vigtigste. Det er et fabelagtigt maleri. Det har skønt dig at få det i din inventarliste. Og så giver vi os altså til at male endnu et maleri. Denne her gang bliver det abstrakt maleri. Og vi tager bare et stort et af slagsen vi kan lige så godt bruge de her tusind millioner vi fik. Åh, det er sommer, den gule farve, som er på hendes bluse. Jeg tror, Asja, hun er en rigtig sommerperson. Også selvom hun ikke skal have noget med havebrug at gøre. Det er altså nogle flotte malerier, hun maler, synes jeg. Lind ringer, det er jo altså vores veninde. Hun siger, jeg gjorde det, jeg fik jobbet. Nu er jeg tættere end nogensinde på at udløbe min drømme. Ej, hvor er det altså dejligt. Vi skulle jo altså sige ja til det her med, at hun skulle have det her job. Er der ikke også noget med, at her om sommeren, der kommer der et loppemarked rimelig hurtigt på kalenderen? Det mener jeg. Ej, det kunne være fedt, hvis vi kunne komme hen på loppemarkedet og få købt nogle møbler sammen med Asher lad os lige placere det her i inventarlisten, og så synes jeg næsten, hun skal have lov til at tage sig en lur her omme i sit telt. Lige bortset fra trætheden, så har hun det jo altså helt perfekt, så det er bare med at få hende til at hvile ud. Uh, loppemarkedet, så fik jeg ret. Kan jeg ved, om der er nogen, der vil have os med på det loppemarked? Undskyld, vil du ikke sove? Tal en lur mere. Kan du ikke sove sådan for alvor inde i det telt der? Det tror jeg da du kan. Du vil gerne male, det skal du nok komme til. Jeg havde egentlig håbet. U, uh, jeg har læst en artikel online om denne her musiker der optræder på loppemarkedet, og det skulle efter Signe være det store nye. Om vi vil med derhen? Ja, selvfølgelig vil vi det. Så håber jeg bare hun har fået sovet nok. Lad os tale lidt med Lynn, og vi kan ønske hende til lykke med det nye job. Ej, hvor jeg altså bare glad for, at du tog det job, jeg ligesom sagde til dig, at du skulle. Jeg håber virkelig, det giver dig nogle nye udfordringer, som du for alvor kan tage fat på. Det er så dejligt at vide, at du nu er finansielt sikret også. Altså, jeg er jo ikke så finansielt sikker. Jeg satser sig på mine malerier, men jeg synes, at det er godt for dig, at du har fået styr på tilværelsen. Hun går da helt amok. Imens hun får snakket, så lad os lige kigge, om ikke der er nogle møbler, vi kan købe på det her loppemarked. Jeg tænker, at hvis vi køber noget, for eksempel denne her sofa, så må vi altså godt ændre farven på den. Den er jo grøn, og det er jo ikke Aschers farve, men tror jeg ikke, hun er sådan en, der kan finde på at spraymale en sofa, sådan lidt uh, Sofie linde stil eller sådan noget. Det tror jeg. Denne her stol her, den tror jeg altså også godt, vi kan få ind i vores hus. Min erfaring er, at det rent faktisk er billigere at købe møbler af hende på loppemarkedet. Men de andre ting, de ser sådan lidt plastikket ud. Og det synes jeg altså ikke, vi skal købe. Uh, der er den her. Og jeg er så fristet til at lave malerisal. Men jeg gør det simpelthen ikke, for jeg så det hun mistede alle sine malerier, da hun gjorde det. Er der nogle lamper herhen, vi måske kan bruge denne her? Kunne man da godt bruge på et skrivebord et eller andet sted? Kunne man ikke det? Igen, så må I altså virkelig sige, hvis det er sådan, at I tænker, at jeg gør det her helt forkert med denne her contemporary boho stil. Hov, vi skal også se nogle optræde. Den der musiker, vi gerne vil hen og se, det ser ikke rigtig ud til vedkommende er gået i gang endnu. Så i stedet for, så har jeg altså sat Asha og hendes veninde herover. Jeg tænkte, de kunne da godt lige ryge lidt pibe sammen. Det er da mega hyggeligt, okay? Hun er virkelig, virkelig utilpas. Kan jeg vide, hvad hun er så utilpas over? Kan hun ikke lide at ryge, eller hvad er det? Det kan selvfølgelig være det, der er galt, men det er altså lige det, de får lov til nu. Og så kommer hende her, Marina, også og blander sig. Marina Munk, hun er simpelthen også en af dem, der er på loppemarkedet. Men hun også lige skal være med til at, at ryge lidt sammen? Jeg ved det ikke. Jo, jo, hun sætter sig ned, tror jeg, hun vil være med. Hvad er det egentlig, vi ryger? Altså, jeg synes ikke rigtigt, det virker som om Asia, hun sådan rigtig prøver det. Passionsfrugt, det tænker jeg, det tager vi. Det tror jeg, det er lige noget for hende. Og så smager hun lige en gang på det her. Og så skal jeg altså have kigget hen til den musiker, fordi prøv at se, det er det, vi skal til markedet. Der er bare ikke rigtig nogen derhende. Og hende her, hun er sandelig gået i gang. Så må vi hellere se hendes optræden. Og vi giver hende også lige lidt drikkepenge. Skal vi ikke det? Er det ikke en god idé at give lidt drikkepenge? Det synes jeg vi giver bare en tier. Det er ikke så meget. Altså, vi synes heller ikke, det er sådan helt fantastisk, det her musik. Så fik vi også den udfyldt oppe for oven der. Dejligt. Så vil jeg jo ønske, at vi bare kunne tage hjem. Så synes jeg altid, det er sådan med loppemarkedet. Så skal man bare have tiden til at gå. Men vi kunne lige kigge, om vi kunne spise et eller andet. Bestil mad. Giv videre, om vi kan få en af de der opskrifter ved at spise noget herhen. Vi samlede jo nogle opskrifter sidste gang. Jeg tænker, at vi tager det her. Så må vi se, om det giver os noget i forhold til opskrifterne nu har vi i hvert fald set denne her optræden, og vi har endda været så lojale, at vi er blevet helt til det sidste af nummeret, og så giver vi altså denne her en lille smule drikkepenge. Det ved jeg faktisk ikke engang, om vi er noget. Okay, det kan være, at vi ikke synes, det var værd at give drikkepenge. Så må vi altså hen og bestille det her mad i stedet for. Ja, hun ville åbenbart ikke have drikkepenge, Asja. Det var meget, meget sødt, at der ville give hende dem, men hun var åbenbart ikke interesseret i dem. Så er der i hvert fald mad det kan hun lige sætte sig hen og spise. Åh, oh, så sidder hun og snakker med Linde. Altså igen, jeg synes bare, at de to, de er blevet så fantastisk gode venner. I starten, der var jeg sådan virkelig træt af hende der, Linde. Men nu synes jeg egentlig, det går meget godt. Asja, kan du bestemme dig, hvor du vil sidde henne? Okay, du vil simpelthen stå der, ude midt i ingenting og spise din mad. Ja, men øhm, det er helt i orden. Det får du så lov til, Asja. Asja har ikke helt styrt på det der med spisepindene. Hun burde spise noget mere, spise pennevenligt mad, som for eksempel det her på, for at træne motorikken. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Og nu har hun altså 3 ud af 27 opskrifter. Så det hjalp altså at tage det der med. Uh, nu er hun omtoget. Kan jeg vide, om det er maden, eller det også er det der, vi røg? Det kan også være det der, vi røg. Hvad hvis hun spiser det her mad herovre? Kan hun det? Altså jeg har lige prøvet at få hende til at tage en andens mad, fordi hvis det så er en ret, vi ikke har lært, så kan vi måske nå op på fire af de der. Jeg synes ikke, vi skal gå efter at få alle 27, men på den anden side, så kunne det være meget sjovt at prøve at sige, hver gang vi ligesom bliver inviteret ud, så skal vi altså spise en af de her retter for at prøve at komme op på en mere. Ej, det talte ikke, sådan havde hun åbenbart spist før. Uh, der var en, der smed noget herhen. Det betyder, at vi kan lede skraldespanden. Det var vores ven den, der var så god, at hun lige smed noget herhen. Så kan vi lige lede skraldespanden efter det. Jeg ved godt, at vi kun må tjene penge på malerier, men hvis nu vi finder et eller andet, kan vi så ikke uh, sælge det og så bruge den smule penge på vores hus? As jeg er kommet hjem fra loppemarkedet. Jeg tror, hun er blevet sådan lidt øh, inspireret af de der forskellige loppefund. Hun har i hvert fald taget et skønt, skønt lyseblåt sæt på i dag, og er ved at male endnu et maleri. Så snart hun har malet det, så placerer vi det selvfølgelig i hendes inventarliste, og så får hun altså lige lov til at male et mere. Men så synes jeg også, at vi skal sætte gang i et malerisal. Og jeg tænker bare, at det letteste det er at gøre det her hjemme på vores egen grund. Uden mad og drikke, der duer helten som bekendt ikke, og derfor så får Asja altså lige lov til at spise noget rej med bacon, inden hun skal ud og lave sit malerisalg. Jeg synes, det er så hyggeligt, at hun nu kan sidde her i sit eget køkken og spise, og hun vil endda gerne have maden med ud og sætte de her malerier til salg ude på den her tavle her. Jeg synes egentlig, det kunne være hyggeligt, at Asja hun spiste inde i sit køkken, men det virker som om, at hun bare er ivrig efter at komme i gang med det her malerisal. Lad os lige prøve at se, hvordan er det nu lige med vores priser. Hvis vi lige siger, betjene kunder, sæt priserne op, og jeg tænker 200%, det kan vi sagtens. Og så starter vi et garagesal. Jeg elsker de her overholdsagtige bukser, hun har på. Jeg synes virkelig, de er fine, og de passer bare rigtig godt til det her artige look, som hun også skal have det vælter ind med kunder, og vi må bare se, om det er okay for os, at vi har sat priserne op med de her 200%. Åh oh, nej, vi har fået post. Det er garanteret regninger, som vi skal betale. Ja, tusind til millioner. Det skal vi så huske at gemme, når vi giver os til at bygge. Hvad siger du, Ava? Har du lyst til at købe noget? Ej, du går også. Det her det er en stjerne, er det ikke det? Jo, det er en ægte kendis. Altså, vi må jo ikke bede hende om autografer. Jeg vil så gerne, alle jer, der kender mine serier. I ved bare, hvor meget jeg plejer at bruge det her med autograferne. Det kan godt være, at de der 200% det er for meget at have sat malerierne op. Det virker i hvert fald ikke rigtigt, som om hun sælger noget. Jeg prøver altså lige at gå ned til 100% sat op, og så ser jeg om ikke det. Det hjalp simpelthen lige med det samme. 1778 nåede vi simpelthen at sælge det der maleri til. Gav vide, om det så havde taget højde for, at vi havde sat priserne ned igen? Jeg synes godt nok 1700, at det virker så meget. Nå, vi starter lige endnu et garagesalg, fordi det lykkedes åbenbart ikke særlig godt i første salg. Uh, mor, -si mor han er her. Ham skal vi altså også lige holde en salgstale for. Hvem er det her? Det er mig. Er det ikke hende, der skoleinspektøren? Det tror jeg, det er. Kan jeg vide, om hun er til kunst? På det sidste har vi overvejet, om vi skulle prøve at få et barn. Hvad synes du? Vi vil jo gerne, men vi er ikke helt sikre. Det er jo et stort ansvar. Hvad du tænker, du? Øhm, hvis jeg ja til alting, så pas lige på med at ringe til os med de der sådan livsvigtige beslutninger. Fordi hvis jeg bare ja ja, gør det. Så må vi se, hvad det er for et barn, hun får, om vi skal hen og besøge hende. Uh, der var en mere, der tog et af vores malerier. Eller to og to. De købte det heldigvis for over tusind til millioner. Men vi må se, om vi skal besøge hende på et tidspunkt. Der var et maleri mere, der løb af staten. Der var jeg lige ved at sige et maleri mere, vi kom af med. Kan vi holde flere salgstaler? Det kan vi nok i virkeligheden godt. Jeg elsker bare den her væg her, fordi den gør det virkelig bare så nemt at komme af med noget. Jeg synes dog, vi skal lave mange garagesalg sådan i strej for at komme af med noget, som det ser ud lige nu. nu har vi et maleri tilbage. Altså det kunne vi også godt bruge ind i huset. Uh, hun har fået et nyt niveau inden for karisma. Så skal vi nok få solgt det her. Jeg tror, at det der er med at sætte priserne op, det hænger meget sammen med, hvad for et karisma-niveau vi har. Altså det der, det kunne vi sagtens have hængende, men det er jo hver gang jeg siger det, så sælger hun jo altid tingene. Super. Ved I hvad, der er ikke rigtig mere malerisal her. Vi har ikke rigtig mere i vores inventarliste, som vi kan sælge. Så det er faktisk byggetid for os. Sidste gang der spurgte jeg om det her med, hvordan man lavede half tiles, og det er der altså nogle af jer, der har været så søde at svare på. Man holder control nede og trykker F, så får man altså lov til at placere de her half tiles og så kan man trykke control nede og F igen, så får man lov til at gå tilbage til det normale mode. Jeg kunne ikke sådan rigtig få det til at være på den måde, jeg gerne ville have haft med sådan en linje denne her vej ned. Det virkede bare ikke rigtigt for mig, men jeg er egentlig blevet ret godt tilfreds med det her, fordi der er sådan noget nytænkende, lidt moderne agtigt det der contemporary boho, sådan som jeg har forstået det, og igen, jeg ved altså ikke, om jeg har forstået det rigtigt. Det betyder så, at jeg ikke kan have sofaen herover, som jeg egentlig har tænkt mig, fordi det var jo den sofa, der vi har købt, men så er jeg simpelthen bare flyttet døren lidt, og så kan vi altså putte den her over. H. hvor er vores sofa nu henne? Vi havde da både en lænestol og en sofa. Ah, det var simpelthen bare fordi, jeg havde indstillet de her filtre, og det passer altså åbenbart ikke ind i den rigtige stil. Men jeg tror altså heller ikke, at hun har alle møbler. I den stil Så jeg beslutter mig altså bare for at denne her sofa Den får lov til at stå her Selvom den så ikke helt holder stilen Er det ikke også det det gælder om Sådan gå på loppemarkedet Og vælge nogle møbler Som ikke nødvendigvis lige er stilen Men som man, som man så på en eller anden måde får til at passe ind Jeg tror at denne her farve Det er faktisk den bedste farve for os at gå med Og så er der jo denne her lænestol også Så passer den jo også lige præcis ind i farverne Jeg synes det er meget sjovt Det her med at hun lige har købt sådan et par møbler på loppemarkedet. Og så skal vi altså ikke have et fjernsyn til gengæld, så skal vi have en pejs, tænker jeg. Jeg havde nemlig lige præcis denne her pejs i tankerne. Og den kunne jo godt stå her, så kan det sådan give varme både ned til det her rum, men også ud til spiserummet. Og så skal vi bare have fundet en eller anden form for bord det her bord, det er for skønt, og jeg bruger det aldrig. Kan vi eventuelt lige size det en lille bitte smule op? For må det ikke godt sådan være lidt forstørret i denne her stil? Det tænker jeg godt, det må. Så hvis vi nu gør sådan her. Og så kan vi bare lige flytte vores stol lidt her igen. Jeg håber ikke, der går ild i stolen over for prejsen, sådan som det er nu. En lille prejs. Vores sofa, denne her stol, vi købte på loppenmarkedet i tæppe. Og så har jeg altså sat en region herover. Den skal vi selvfølgelig også have puttet lidt klotter og sådan noget på, men det er sådan nogle små ting, vi kan gå og designe på hen ad vejen. Til gengæld kunne jeg godt tænke mig at få nogle rigtig store, lækre vinduer, Bag ved det her spiserareal, sådan her for eksempel. Hov, det var min mus, der lige øh, gav en hel del lyd der. Men sådan her for eksempel, det kunne altså være meget godt. Så rykker vi lige pejsene en lille bitte smule. Så kommer vi til at få dekoration udefra, altså kunne kigge ud på denne her tiny town. Det synes jeg kunne være mega godt. Altså, jeg ved godt, det er bare ukrudt, der er ude en vinduet nu. Men de her store vinduer, de klæder altså rummet virkelig, virkelig godt. Og så skal vi selvfølgelig have sat nogle planter ind. Der kunne godt være en plante herovre. Og vi skal nok også muligvis lige have givet den her noget tapet, var jeg lige ved at sige. I hvert fald sådan en finish her. Jeg ved ikke lige, hvad man gør på den sidste del af det her. De her gardiner, de er sindssygt flotte, og igen, dem får jeg altså heller aldrig rigtig brugt kan vi rykke dem op over vinduerne, så de sidder sådan her. Der synes jeg altså, at de sidder lidt bedre. Lad os lige prøve at se, om jeg også kan lykkes med det på den anden. Det kunne jeg. Ej, jeg synes simpelthen, den her stue, den er blevet super fin nu. Vi kigger altså lige efter lidt planter. Jeg synes virkelig, lyset det er svært i det her rum. Jeg hader lamper i Sims. Jeg synes simpelthen, de er Ja, de er ikke særlig kønne, men nu har jeg prøvet at sætte denne her ind, og de her to over på væggen. De her to er jeg faktisk ret tilfreds med. Jeg er ikke helt sikker på, at denne her stue herovre, den sådan helt lever op til stilarten, men jeg er alligevel blevet godt tilfreds med den. Det var jo også de der loppekøb, hun havde herovre. Så er der jo også kommet denne her lille reol ind her, sammen med en plante, lidt plante herude, og et kæmpestort maleri. Jeg ved ikke, om vi skal have et eller andet møbel her, eller om vi bare skal lade det være. Jeg tror faktisk bare, at vi skal lade det være, og så vil vil jeg jo også virkelig, virkelig gerne have, at hun på sigt får pyntet med nogle af sine egne malerier. Uden at bruge de sidste penge, så er det også lykkedes mig at lave et lille soveværelse til Asha, og jeg synes egentlig, det er blevet rigtig, rigtig fint. Der er denne her blå seng, det fine tæppe hernede under. Jeg elsker det her med, at jeg kan få brugt ting, som jeg normalvis ikke bruger, fordi farverne er lidt anderledes. Vi kigger lige lidt ned ovenfra her og ser, at hun har et skab dernede, og hun har et spejl. Der er lidt lys heroppe, jeg har ikke sat så meget klotter på, og så er der altså mest af alt det her med, at vi har de her lækre, lækre gardiner herovre. Det kan godt være, at vi lige skal have flyttet det her bord en lille bitte smule i forhold til det gardin. Så er det selvfølgelig meningen, der skal være et badeværelse herude, og jeg har lige fået puttet nogle tiles på, men det er sådan set også det eneste. Så skal vi have nogle store vinduer hernede i forhold til at få lavet det her atelier, men jeg tror nok, vi skylder cirka 1000 kroner i regninger eller 1000 simuloner, så det må vi hellere holde penge tilbage til at kunne betale. Jeg synes, at hendes hus, det er lige så stille begynder at ligne noget, så inden vi lige går helt ud af det her byggemode, så synes jeg altså lige, at vi skal sælge hendes telt, fordi det har hun altså ikke ret meget brug for mere. Og så var det jo altså, at vi skulle have betalt nogle regninger, og det må være et eller andet sted helt ude ved vejen. Kan vide, hvor vores postkasse egentlig er? Postkassen, den var helt herude og vi skynder altså altså lige at betale de regninger der, fordi det er virkelig billigt i forhold til hvor meget vi har bygget om på vores hus. Så får Asha lige lov til at gøde vores busk herude. Jeg håber det bliver sidste gang hun skal gøde denne her busk, og så skal hun jo altså ind og sove i sit lækre nye soveværelse. Jeg håber hun kommer til at kunne lide det lige så godt som jeg kan så er hun klar til at gå i seng. Virkelig, virkelig træt af hun, og også en lille bitte smule sulten, men jeg er sikker på, at hun kommer til at nyde og sove lige præcis her. Godmorgen, Asha. Det er tid til, at du skal stå op. Du skal ud i Tiny Town og opleve noget mere, og du kan lave noget dejligt lækkert morgenmad ude i dit køkken. Noget salat fra haven måske det tror jeg sagtens, du kunne lave. Er det ikke bare blevet lækkert herude? Prøv lige at se, hvordan Kredvidt hun har forkalet dig. Og når du er færdig med det, så skal du jo male igen. Og jeg har faktisk fuldstændig glemt, at vi havde købt den der skatspad, som hun kunne male på. Må ikke hun har lyst til at sidde indenfor i sit nye lækre hus og male på den? Det håber jeg virkelig. Så er der morgenmad, Asja. Hvor vil du sidde hen og spise den? Er du til sofa hjørnet? Er du til barn? Du er simpelthen til barområdet her. Ej, hvor er det altså godt. Endnu en gang, så bliver jeg bare nødt til at sige, at jeg elsker Asia. Lige nu, der ser hun altså en lille smule morgentræt ud, men alligevel. Hun bor bare i totalt flytterøde. Det ser virkelig vildt ud, når man sådan kigger ind i hendes hus på denne her måde. Men jeg håber altså, at hun har lyst til og male noget på denne her, når hun er færdig. Hvad med sådan et illustrativt maleri? Er det noget specielt for denne her skatspad? Det koster ikke specielt meget at lave, så det tænker jeg bare, at vi prøver. Og så vil jeg tro, at det fungerer ligesom de andre øh, forskellige ting, at man sådan kan sætte flere i gang, når hun ikke er startet endnu. Så jeg prøver altså bare at sætte en masse malerier i gang. Ej, det her maleri, det kunne næsten passe perfekt ind i hendes stue, i stedet for det, vi har hængende over sofaen. Men altså nu, ej, jeg tror, det er bedre, at hun bare maler det her, og vi placerer det i inventarlisten. Men først, når hun har malet lidt på sin sketchpad. Jeg troede egentlig, at hun ville sætte sig. Uh, vi har gennemført det ned. Jeg troede faktisk, at hun ville sætte sig og male sådan i sin sofa eller sådan noget, når hun brugte den der. Nu skal vi opnå niveau 9 eller 10, undskyld, i malerifærdigheden. Og det kan vi sagtens gøre. Og så skal vi lave fem mesterværker. Det tænker jeg også er en mulighed. Vi har faktisk også en hel del pring hernede, som vi kunne bruge med Asia, hvis det skulle være hendes malerifærdighed, den er så tæt på 10, at det tænker jeg sagtens, vi kan få færdigt i dag. Uh, nu er der uvær udenfor. Det begynder at og lyne, kan I høre det. Hvad siger Linde nu? Asja, tak fordi du foreslår, at jeg hang ud med male. Kamadul. Vi hyggede os så meget. Jamen ved du hvad, det er bare i orden. Jeg ved ikke, at det, at er det også den person, du gerne vil være gravid med. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske det. Skal du lige male et endnu, endnu, et maleri her, et abstrakt maleri, og så tager vi bare et lille abstrakt maleri. De der ting, hun har malet på sketspatten, kommer det også ned eller hvad gør det? Ja, det må det næsten gøre, fordi nu ligger der tre malerier her. Ikke fordi de er så dyre igen, i hvert fald ikke det her. Okay, det er også det der illustrative maleri. Jeg skal bare holde mig til de her abstrakte, prøv at se, de har altså nogle rigtig gode priser, og især når vi så også får markedet dem op. Eller hvad hedder det? Gjort dem dyre, og det her det er også et rimeligt dyrt et. Jamen, det betyder jo, at vi er nærmest klar til endnu et malerisal, og til at få bygget lidt mere. Jeg forestiller mig lidt, at jeg kan sælge de her malerier, hun har malet nu, og så kan jeg komme til at bygge igen. Sådan, at det måske kan være det, I starter med at se i næste afsnit. Det er så dejligt at se, hvor glade I er for denne her serie, og jeg er super glad for at lave den. Det er så sjovt. Vi skal lige have placeret det her i inventarlisten også og satte hende i gang med at male endnu et maleri. Kan I have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen næste gang, så får hun muligvis også lige lov til at tisse. Ej, okay, så skulle hun ud i den her tissebusk en gang til. Åh oh, nej, Asja, jeg må da se at få bygget noget til dig i forhold til næste gang med et badeværelse. Kan I have det rigtig, rigtig godt, så får hun lige lov til at tisse i fred. Hej hej!